20. 20? Så det er 0-tal først. Så der var der 4 der. Vi skal skrive det under. Under der var du skrevet. Jo, 5. Så skal du skrive. Mor, kan du give massage i armen? 20. Hva? Kan du ikke bare lige prøve sådan lidt? Hva? Hvad? Så kunne jeg godt lige tænke mig lige prøve for det. Lægger du bare lidt ned. Jeg er virkelig så øm i armen, ikke også? Jeg bliver simpelthen nødt til at sidde og spise ud. Ej, du skal ikke Spise det uden her. kniv. Der kan du tegne, fordi... Jeg kunne simpelthen ikke løfte kaffe, så jeg Lille er mus. venstre. Lille mus. Så kan jeg spise den ud uden kniv. Du vidste også godt, det er så. Kan du lige gøre det for mig? Skal det ikke være 3 år? Hvad skal du Det have var i 3 timen? år. Eller... Og den der. Vi handler med I hvert fald skal jeg så tage. Jeg skal prøve til 6'er. Okay. Okay. Så er der... Jeg sagde jo, det er 3 år. Nu træner